Jeg hedder Christine Yde, og jeg står lige nu på Det Nye Teaters scene. Og det er et fuldstændig magisk scenerum. Og det her, det er et sted, der betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg har haft den store ære at stå på scenen her flere gange. Første gang, det var allerede, da jeg var i praktik på forestillingen The King and I. Og efterfølgende i Les Miserables, Mary Poppins, Annie og Singing in the Rain. Det var i 2012, og her 12 år senere, altså tidligere i år, der medvirkede jeg igen her på teateret i Kinky Boots. Der var det nærmest som at komme hjem. Altså, jeg følte, jeg kunne kende duften, jeg kunne kende stemningen, jeg kunne kende de der vibes, der var der, selvom der var gået så mange år. Det var fuldkommen fantastisk. Singing in the Rain var et kæmpe udstyrstykke. Jeg kan huske, at jeg synes, det var så smukt. Det, der jo er ved Det Nye Teater, det er, at scenografien er håndgribelig. Det er sanseligt. Du kan tage og føle på det. Og en af de ting, der jo er ved Singing in the Rain, det er, at der er en kæmpe regnvejrscene. Og jeg kan huske, at nu jeg har fået et manus. Og i manus, der står der også, en regn styrter ned. Og det er jo nemt nok at skrive, men hvordan får man det til det? Og jeg kan huske, at vi havde ventet på den her regn. Både fordi, hvordan fanden får man det til at regne indenfor? Men det var også rent teknisk. Der var en masse koreografi, der var afhængig af det. Vi havde testet gulvet flere gange for at se, hvad giver den bedste lyd stepmæssigt, fordi det er en kæmpe stepforestilling. Og hvad kan vi stå fast i? Og jeg kan huske den dag, det kom. Og jeg synes, det var magisk. Det var hele det her scenerum, der åbnede sig, og det stod ned i stænger. Og skulle danse i det der. Det var et glædesbrøl på en eller anden måde. En frigørelse. Og så i pausen, så stod teknikerne og farede alt det der vand ned i en kæmpe, kæmpe vandbeholder, som stod lige ned under scenen. Det er en af de største scenografiske oplevelser, jeg har haft. Jeg kan anbefale alle at danse i regnen. Så Det Nye Teater. Kæmpe, kæmpe tillykke med jubilæet. Jeg er så glad for, at jeg har været bare en lille, lille bitte del af jeres historie. Og nu til dagens spørgsmål.